Det er en undvigelsesmanøvre fra Dansk Folkepartis side, når I direkte sammenligner islam med nazisme og prøver at fremstille det som en blok. Hvis der skal tales om nazisme i dag, så er det Dansk Folkepartis retorik, som er dybt nazistisk, og man prøver at... Ja, den der tone, jeg heller ikke hører i hvert fald her. Du er kommet ind i vores land og beskylder os for at være... Du skal ikke fortælle mig... Jeg er ikke indvandret til Danmark, så du kan ikke stå og sige til mig, at jeg bare skal holde... Hvorfor bliver du ikke i dit eget land og reformere det? Det har meget mere brug for det, end vi har. Det er Danmark. Det er mig, der er ordstyrer. Det er mig, der er ordstyrer, heldigvis. Jeg tager lige ordet igen her. Du bliver nødt til at respektere dine medborgere i... Du er ikke med. Det, der er... Du bliver nødt til at respektere dine medborgere i... Du er ikke medborger i mit land. Hvornår ophører et menneske, der er født i Danmark, taler flydende dansk og har dansk pas og statsborgerskab, med at være vores medborgere? Hvad sker der, hvis vi nægter at acceptere et andet menneske som et medmenneske? Nørreport. Vi beder alle passagerer om, at bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn. Har ord konsekvenser? Kan ord føre til angst, had og hadefulde handlinger? Kan vi tillade os at sige, hvad vi vil om andre mennesker? Det er spørgsmål, jeg som journalist har været optaget af gennem de sidste 25 år. Det, jeg har set, har gang på gang givet ridser i mit billede af Danmark som et anstændigt samfund. Masseindvandring af mennesker fra andre kulturer. Tvang mod vore borgere til at acceptere barbariske skikke river et samfund op indefra. Frem for alt kommer mange med bagagen fuld af religionsfanatisme, bedreviden og afgang. Vi ser en stigende voldstendens og kriminalitetsfrekvens netop på grund af den her massive indvandring. En middelalderlig muslimsk kultur bliver aldrig lige så gyldig herhjemme som den danske kultur, som nu engang er groet frem på det stykke gamle jord, der ligger mellem Skagen og Gedser og mellem Hjortet. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme, der har jeg rod, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders Med vidt forskellig baggrund kommer flygtninge hertil, kvæstede sommetider både på sind og krop. Vi tager imod dem, og er nok også lidt stolte over, at de har valgt netop vort lille paradis. Men når vi ser dem stå famlende over for vort livsmønster og vort sprog, så kniber det alt for hurtigt med gæstfriheden, og skuffelsen melder sig på begge sider. Så kommer vi med vores danske humor og små dumsmarte bemærkninger. Så møder vi dem med kølighed. Og så er der ikke langt til chikane og grovere metoder. Ku Klux Klan, det er noget, der stammer fra staterne. Og nordstaterne, de ville have næggerne, de skulle være frie mennesker, man. Det var ikke mennesker, det er dyr. Du ser på en gorilla og sammenligner den med en abe, man. Så er det samme fremgangsmåde, man. Samme bevægelser, sådan noget lange arme, man. Lange fingre og sådan noget. Lange fødder. Det vi kan lide, det er, når de farer rundt i det der Simbafa-tøj. Og så snakker hula-hula-sprog ude på gaden, og hvis man skulle spørge dem om noget, eller hvis man kommer ind i deres taxa, som du kører i, så siger de, jeg ved ikke, hvor det ligger, du fortæller vej, ikke? God aften. De hidtil alvorligste sammenstød mellem danskere og flygtninge skete i Kalundborg sidste nat. En gruppe på op mod 300 af byens unge angreb Grand Hotel, hvor der bor 60 iranske flygtninge. De siger, det er stakkels asylsøgende. Hvad er de, mand? De er kraftedeme velhavende hele bundet. Hvor ved du det fra? Det kan man da se på deres påklædning. Den måde, de går på at opføre sig. Fint tøj og det hele. Jeg vil ikke sige, at det er misundelse, men når de gang på gang ser, at de får nye cykler, og hele hotellet er gjort i stand til, at de kan bo der. De skal ud på heden i stedet at bo. Ikke heden vil jeg ikke sige, men altså ikke lige her. Det passer slet ikke. Og så kan man godt synes, det er lidt uretfærdigt. Det er min mening. Jeg har ikke noget imod dem. For så vidt. Jeg siger altså Danmark for danskerne for Danmark. Det begynder i provinsen.
og angsten kommer fra mennesker, der føler sig overset. Når man ikke kan sætte ord på det, der truer en, søger man efter ord, der ikke kan blive stærke nok. Man søger efter en forklaring, der er nem at forstå, en fjende, der er nem at genkende. Præsten Søren Krarup opfordrer i en annonce i Jyllandsposten den danske befolkning til ikke at give en krone til verdens mange flygtninge, når der foretages landsindsamlinger. Han mener, at danskheden er truet, og kritiserer flygtningeloven fra 1983, der åbner for familiesammenføringer. Den flygtningelov betyder, at hvis 15 millioner stiller ved grænsen og kræver asyl, har de krav på at komme ind i landet. Det er en selvmorderisk lov, en lov, der simpelthen er en invitation, jeg vil sige, til det danske folks udslettelse. Mange føler sig stødt over råheden i Søren Krarups budskab og tager til genmæle. Og det er ikke dem, vi normalt kalder venstreorienterede eller politisk korrekte. Det er prominente borgerlige politikere. Det byder mig imod alt, hvad der er fanatisme, panik, hysteri. Jeg synes, der er sådanne toner i den annonce, som jeg går langt ud over, hvad der er kendsgerninger bagved. Det er en angst for noget, der ikke er der, eller hvad det nu er. Eller en spekulation i den angst. Jeg synes, det er ganske fantastisk, at man i 1986 kan opleve, at en præst i den danske folkekirke kan have en så umenneskelig holdning over for flygtninge, som er i nød. Det er ikke rimeligt. Derfor har jeg meldt mig selv som indsamler næste søndag. Jeg går ud med raslebøssen. Og jeg vil opfordre jer, der er til stede her i dag, til at gå ud og gøre det samme. Vi kæmper imod skatteterror, vi kæmper imod statsunderskud, vi kæmper mod muhammedanere og indvandring. Nu går det op for visse politikere, at der er en uforudset sprængkraft i protesterne mod flygtninge og indvandrere. Mogens Glistrup stiftede Fremskridtspartiet i 1972. Han trådte dengang frem som en humoristisk og vidtfavnende mand, der mente, at de lave trækprocenter, der hidtil havde været de velbjergedes privilegium, også skulle være almindelige menneskers ret. Et årti senere var Glistrup en forvandlet mand. Efter en fængselsdom for skatteunddragelse var den muntre anarkist forsvundet. Men i det voksne fremmedhad så han muligheden for et politisk comeback. Man har åbnet Danmarks grænser for, at sådan set 10.000 og 100.000 og millioner af muhammedanere kan strømme ind og udrydde danskheden. Og hvor man bare skal stå og sige, javel, herr Muhammed dernede ved Gæsser, når de vandrer i land over færgeklappen. Ingen iraner kommer som flygtning til Danmark. Det er aldeles udelukket, at nogle af disse helligkrig muhammedanere nogensinde skulle komme til Danmark som flygtninge, for de har helt andre lande. De har en verden fra Marokko i vest og helt over til Malaysia i øst, hvor de har et enormt område, som er deres naturlige flugtområde. Der er nogen, der kommer for en nasse, for eventuelt for at erobre Danmark for muhammedanismen. Men Glistrup var for voldsom og skræmmende i sin retorik. Den bølge, han forsøgte at ride på, førte ham ingen steder hen. Mange af de mennesker, han omgav sig med, manglede den fernis, der skulle til for at opnå indflydelse. Der skulle anderledes professionelle kræfter til, før indvandrerdebatten kunne omsættes i politisk magt. Flygtninge, der synes Fremskridtspartiet klart, det er uanstændigt, at regeringen og de andre partier vil modtage flere tusind flygtninge årligt, plus familiesammenføringer og børnefødsler. Det giver til ganske mange flygtninge i løbet af året. Jeg vil arbejde for, at vi får sendt så mange fremmede ud af landet som muligt. Jeg vil også arbejde for, at danskheden består. Jeg mener, at Danmark på et tidspunkt risikerer at få overtal af muhammedanere. Jeg tror ikke, det ligger sådan, at når en del mennesker i Danmark er bekymrede
for flygtningestrømmen, så hænger det sammen med racistiske holdninger, eller noget i den retning. Jeg tror, det mest er et udtryk for, at mange er ængstelige for, at vi slet ikke kan styre, hvor stærk strømmen vil blive. Indvandrerstrøm. Fremmedtilstrømningen. Tilstrømning. Tilstrømningen. Tilstrømningen. Folk strømmer stadigvæk til. Vi kan efterhånden ikke gabe over det store antal, som kommer til vort land. Vi må begrænse tilstrømningen. Begrænse tilstrømningen. Jeg tror, som så mange andre fremskridtsfolk, at vor herre havde en mening med at anbringe pingviner på Sydpolen, zebraer i Afrika og danskere i Danmark. Racismen eksisterer kun hos et lille antal mennesker her i landet. Den danske befolkning er efter min mening tolerant over for alle, og det tror jeg, det vil vedblive med at være. Justitsminister Erik Ninn-Hansen brød loven om familiesammenføring for at holde tamilske flygtninge ud af landet. Den rigsretssag, der fulgte, førte til hans fald og rev regeringen med sig. Selvom statsministeren hævdede, der er ikke fejret noget ind under gulvtæppet. Nu kom Socialdemokratiet til magten sammen med humanisterne i det radikale Venstre. Underskrifterne er godkendte, så vi er klar til førstkommende folketingsvalg. Dansk Folkeparti er en realitet. I 1995 stifter Pia Kjærsgaard Dansk Folkeparti. Mogens Glistrup står svækket tilbage. 3 år senere kommer partiet i Folketinget. De borgerlige partier hævder, at de aldrig vil samarbejde med Dansk Folkeparti. Det kan aldrig nogensinde udgøre det, skal vi så sige, det solide parlamentariske grundlag for en borgerlig regering. Det tror jeg ikke på. Der må aldrig være tvivl om, at vi er et liberalt parti i Venstre, som tager afstand fra de 2 partier på den yderste højrefløj, som hedder Fremskridtspartiet og Dansk Folkeparti. Glistrup og Kjærsgaard kommer aldrig ind i noget formelt samarbejde med en borgerlig regering. Før fanerne ud. Dansk Folkeparti vil ikke acceptere, at danskheden bliver forhånet, fornægtet eller nedgjort. Vi har alt muligt grund til at være danske. Vi skal ikke skamme os over at være glade for Dannebrog. Uanset hvor mange dannebrogsflag man pakker sig ind i, og hvor stueren man prøver at gøre sig, så bliver man i mine øjne aldrig stueren.
Nutidens indvandrere er for det meste mennesker fra den tredje verden og hovedsageligt muslimer, som ikke har nogen som helst vilje til at blive en del af danskheden. De kommer meget ofte med den dybeste foragt for alt vestligt, for alt dansk og for alt kristent. De kommer med bagagen fuld af mandschauvinisme, af rituelle slagtninger, af omskæring af pigebørn, af kvindeundertrykkende tøj og traditioner, som hører hjemme i den mørkeste middelalder. Og frem for alt kommer mange med bagagen fuld af religionsfanatisme, bedreviden og arrogance. Jeg har ikke noget imod indvandrere, jeg har heller ikke noget imod flygtningene. Dem skal vi hjælpe, selvfølgelig skal vi det. Men jeg er så hulens bange for muslimer, fordi de er farlige for vores land. Jeg skal ikke have en eller anden muslim, som er blevet omskåret eller på anden måde har en anden tro, til at gøre mig ren, hverken i den ene eller den anden ende. Det er jo en kendsgerning, at mange kvinder i den kultur er undertrykte, og de er fejlernæret, fordi mændene gerne vil have, at de skal vise deres rigdom ved, at deres koner er store og tykke. Altså, vi ser en stigende voldstendens og kriminalitetsfrekvens netop på grund af den her massive indvandring. Vores kultur bliver udslettet. Dansk Folkeparti foreslår, at i tilfælde af, at en ung, anden eller måske nu også tredje generations indvandrere gentagne gange begår kriminalitet, og ingen opdragelse er mulig, ja, så hjemsendes og repatrieres ikke alene den pågældende, men hele hans familie. Det skal være slut med løftede pegefingre og tiltalefrafaldende. Det skal ske udvisninger i langt højere grad af borgere, der ikke kan overholde danske normer og regler. Det tager vi stærkt afstand fra. Truslen om udvisning er tilsyneladende det eneste, disse voldselementer har respekt for. Der er kun én ting, som jeg kan forestille, som er næsten lige så afskyelig som rå vold. Det er dem, som spekulerer i den ved bevidst at skabe angst. Der er visse partier her i dag i debatten, som har spillet på frygten for volden, frygten for kriminalitet, frygten for de fremmede. Det har været ubehageligt. Efter min mening spiller Dansk Folkeparti på de laveste instinkter i politik, på frygt, på afmagt, på polarisering, splitter det danske samfund og den identitet, som vi burde gøre alt for at bevare. Jeg synes, det er uværdigt, jeg synes, det er usympatisk, og jeg synes, det er ulækkert ud over alle grænser. Befolkningen har aldrig nogensinde været draget ind i det her spørgsmål. Jeg synes, at det bør ske. Men hvad sker der? Politikerne sidder herinde, ser ud som om de er ligeglade, og jeg er fuldstændig tåbelig, når jeg står og siger sådan nogle ting. Men uanset hvad jeg synes, jeg kan læse ud af de forskellige ansigtsudtryk, så synes jeg faktisk, det er mig, der har ret. Hvis man skal være meget forstående og meget menneske, så kunne man selvfølgelig tillægge fru Pia Kjærsgaard en så stor ubegavethed, at hun ikke aner, hvad det er for en gift, hun spreder ud i det danske samfund med de ting, hun siger. Uanset hvor mange anstrengelser man gør sig, set med mine øjne, stuerene, det bliver I aldrig. Skulle Socialdemokratiet stå fast, eller skulle de nærme sig Dansk Folkeparti og begynde at mistænkeliggøre alle fremmede, ligesom Pia Kjærsgaard gjorde? Indenrigsminister Karen Jespersen mente det sidste. Indenrigsminister Karen Jespersen vil have kriminelle asylansøgere isoleret fra det omgivende samfund, mens de venter på, at deres sag bliver behandlet. Det socialdemokratiske forslag møder tilfredshed hos de borgerlige, stor tilfredshed hos Dansk Folkeparti. Med tilsyneladende det erklærede formål at begå kriminalitet, stjæle, sende varer tilbage til deres hjemland, genere beboerne på asylcentrene med vold, salg af narko osv. Øen vil ikke være øget ret lang tid. Der vil hurtigt komme 300-400 mennesker. Og formålet er jo at anbringe dem, der har begået tyveri, på et sted, hvor de ikke har mulighed for at begå tyveri. Vi kan se, at det ikke bare er nogle små tilfældige episoder med kriminelle asylansøgere. Det er mere udbredt, og det ser ud til at tage til. Karen Jespersen, der er der begyndt at lyde helt fornuftige toner fra din side. Og hvis der så skulle vise sig problemer, og det gør der måske på et tidspunkt for dig i dit bagland, så vil jeg bare sige, du er altid velkommen til at søge optagelse i Dansk Folkeparti. Den 11. september 2001.
Dansk Folkeparti føler, at de hele tiden har haft ret i deres angreb på de fremmede. Islam er terror. De fremmede er forklædte terrorister. Nu er angsten for alvor plantet. Either you are with us, or you are with the terrorists. Det har været nævnt, at den 11. september blev indledningen til en kamp mellem civilisationerne. Deri er jeg ikke enig. For en kamp mellem civilisationer vil jo betinge, at der var tale om 2 civilisationer, og det er ikke tilfældet. Der er kun én civilisation, og det er vores. Der er kun én civilisation, og det er vores. Er man udenlandsk statsborger og udtrykker sympati for terroraktioner som dem, vi så i New York og Washington i tirsdags, så er det ud af landet og ikke på en returbillet. Der går jo en lige linje fra den usle voldtægtsmand over ham, der omskærer sin datter, tvinger sin hustru til at gå med tørklæde, og til ham, som i religiøs fanatisme flyver et passagerfly ind i World Trade Center. Fælles for dem er hadet til andre mennesker. Et had, som er begrundet i en syg ideologi. Vi har ret til at lukke vores grænser og vores pengekasser for dem, der ikke vil bekende sig til vestens værdinormer. Og vi har ret til at udvise dem, der i vort land fører krig mod os og vores kultur. De opildner til had. De er forfærdelige i deres had til Danmark, og jeg synes ikke, der er særlig langt fra det, jeg hørte med deres ord, til det, man kan forvente, der også bliver udøvet i handling. Når de hader den vestlige kultur og dermed de værdier, som det danske samfund bygger på så meget, så rejs ud af Danmark. Rejs til et andet land, som bedre lever op til jeres forestilling om, hvordan et samfund skal være indrettet. Dansk Folkeparti bliver under Anders Fogh Rasmussen den nye borgerlige regeringsstøtteparti. Det bliver dem, der afgør alle afstemninger. Det bliver dem, der i stigende grad dikterer udlændingepolitikken, og retorikken skærpes. Der er brug for en fast og fair udlændingepolitik. En mere håndfast politik, hvor vi konsekvent siger nej til asylfup, kriminalitet og misbrug af offentlige ydelser. Vi er nødt til at begrænse antallet af udlændinge, som kommer til Danmark. Det at blive dansker bør være et positivt tilvalg. I dag er tildeling af dansk statsborgerskab nærmest noget, der sker per automatik. Vi er omringet efterhånden af muslimer på alle sider, som vi skal mere end brødføde. Hvorfor skal vi finde os i det? Da jeg var barn, var her næsten ikke nogen. Nu er det nok. Danmark kan ikke være bistandskontor for hele verden. Man kan ikke komme til Danmark bare for at få overførselsindkomst. Danske skatteydere skal jo ikke fungere som socialkontor for hele verden. Danmark kan ikke være bistandskontor for hele verden. Han burde være statsmand og forsøge at bygge bro i det danske samfund og i den danske debat. Det gør han desværre ikke. Så når jeg ser frem til Danmark 2015, så er det et Danmark, hvor indvandrere er i arbejde i samme omfang som danskere. Det er et samfund, hvor vi har nedbrudt isolerede ghettoer, sørger for, at folk kan leve side om side med hinanden, gensidig respekt og forståelse. Det er et samfund, hvor alle bidrager positivt til sammenhængskraften i det danske samfund, ved at der er en fælles kerne af værdier, som vi holder sammen om. Og så er det et samfund, hvor alle muslimer praktiserer deres religion i overensstemmelse med den danske tradition for jordnærhed, pragmatisme, fredelig samtale og respekt for hinandens holdninger.
Rituelt slagtet kød må ikke anvendes i danske institutioner, der foruden frugt og grønt også skal servere både oksekød, fjerkræ og svinekød. Svømmehaller må ikke lukke særlige dage eller timer, for nu skal muslimske kvinder have lov at bade i fred. Der må ikke indrette særlige bederum i offentlige bygninger til muslimer. Vi skal ikke indrette vores børnehaver, vores skoler, vores hospitaler, vores svømmehaller, vores syn på kvinder efter normer, der har deres udgangspunkt i Koranen. Vi skal jo ikke glemme en væsentlig ting, og det er, at vi skal altså have halalkød ud af institutionerne i hele Danmark. Vi skal ikke spise halalkød på børneinstitutioner eller andre institutioner overhovedet. Vi skal ud! Midt i vores land, vores eget land, er der ved at udvikle sig et parallelsamfund, hvor minoriteter praktiserer deres middelalderlige normer og udemokratiske tankegange. Det kan og skal vi ikke acceptere. Altid rask, altid kvind, altid fuld af musik. Sikken en Nikolaj, han er i familiegrøn. Han er flot og mælkgrøn, og så kan han i ø. Et stadigt strammere pointsystem, når det gælder udlændinge, deres rettigheder og muligheder for at blive danske statsborgere, for opbakning, også for oppositionen. Kun fra det radikale Venstre og Enhedslisten lyder der andre stemmer. De to førende oppositionspartier, Socialdemokratiet og SF, konkluderer tilsyneladende, at man for at få magten skal tale som dem, der har den. De religiøse mørkemænd, som vil lade århundreder gamle tekster bestemme over livet i dag, som vil bestemme, hvordan andre mennesker skal gå klædt, eller hvem andre mennesker må omgås, eller hvad andre skal tænke og tro. I skal få kamp til stregen. Hizb ut-Tahrir er ikke alene galt afmasseret, de er simpelthen gået forkert med deres åndsformørkede idioti, hvis deres indre længsel efter at bo i et religiøst diktatur virkelig er så stærk, så tag dog afsted. Det viser i hvert fald, at der er en meget generel samfundsdiskussion, som vi mangler, med den lille gruppe af muslimske mørkemænd, som ikke har forstået, at i Danmark, der har man altså ligestilling imellem kønnene. Vi vil af med muslimsk fundamentalisme og reaktionære stammemønstre. Islam vil dominere Europa, og islam er uforenelig med vores værdier, og derfor skal islam tvinges ud af Europa. Og vi vil kæmpe, indtil Danmark igen er frit. Islam bør bekæmpes i allerhøjeste grad. Vesten er truet af et islam, der er totalitært. Vi har altså lukket for meget skidt ind. Rent ud sagt, lukket for meget skidt ind. Vi er ikke modstandere af muslimer som mennesker, men selvfølgelig er vi ubetinget modstandere af islam. Det islam ønsker, det er et verdenskalifat. Der skal aldrig bygges en moské i vort land.
Islamiske tørklæder og alt, hvad de repræsenterer, hører ikke hjemme i Danmark. Sløret, tørklædet er et totalitært symbol, og dermed er det ligestillet med de totalitære symboler, vi kender fra henholdsvis kommunisme og nazisme. En lærer skal ikke kunne stå der og undervise indhyllet i intolerancens slør. Det svarer jo for så vidt til, at der kommer lærere gående i den danske folkeskole, iklædt for eksempel nazi-uniform. Koranen svarer her til Karl Marx's Das Kapital eller til Hitlers Mein Kampf. Det er den hellige bog, som skal dominere alt. Det er totalitarismen. Du vil aldrig finde Socialdemokraterne der, hvor vi fører hets imod muslimer. Jeg synes, at det er vigtigt, at vi alle sammen kan være her med den religion, vi nu engang har. Burkaen repræsenterer et perverst kvindesyn, og derfor synes jeg, det er rigtig fint at gå efter at begrænse den. Jeg hælder til, at det er et islamistisk politisk symbol, som er stærkt kvindeundertrykkende. Det er klogt og fornuftigt, at vi giver den ligestillingsmæssige håndsrækning, der er at sige, så stopper vi her. Det er for kvinderne, vi har rejst denne debat. Jeg går ind for, at vi forbyder burka. Vi havde det helst været fri for at foreslå et forbud mod burkaer. Jeg mener, der skal være et forbud mod burka i Danmark. Det er sådan et omvandrende fængsel, de kvinder går i. Vi er enige i, at det ikke hører hjemme i Danmark, og partiet mener, at vi skal forbyde burkaen. Det helt afgørende er, at det kvindesyn, som den klædedragt repræsenterer, det er vi afgørende imod. Regeringen har kun én holdning, nemlig at burka og niqab symboliserer et kvinde- og menneskesyn, som vi afgørende er imod, og som vi ønsker at bekæmpe i det danske samfund. Alt kan nu siges om de såkaldt fremmede, hvad enten de er danske statsborgere eller ej. I anden og tredje generation bliver landets minoriteter konstant mindet om, hvor de kommer fra. Talemåder, der frakender dem menneskelig værdi og værdighed, står nu næsten uimodsagt. Skal vi acceptere det?